Hej, jeg hedder Vivi Tinder, og jeg kommer fra Danmark, København. Havde du en strategi, da du startede turneringen? Jamen, det havde jeg sådan set, fordi at, jeg ville spille blandet, men det endte med, at jeg spiller tight. Hvordan kom du ind til pokerverdenen? TV2 Fun Poker, den måde, for jeg havde ingen anelse om poker. Og så begyndte det sådan at interessere mig, fordi jeg har spillet skak. Og så lærte jeg derigennem, og så begyndte jeg så at spille med rigtig penge nogle måneder efter. Har du nogle godt råd til nybegynder, som starter poker? Altså hvis man er helt grøn, helt ny, så synes jeg, man skulle starte med Fun Poker, og så eventuelt også læse nogle bøger. Fordi det kan godt være meget indviklet fra starten, for der er virkelig mange ting, man skal tænke over. Allerede, selvom jeg har spillet i 3 år, så er der stadigvæk mange udtryk, jeg ikke rigtig har fat i det. Har kvinder en fordel over mændene i poker? Det synes jeg, for jeg synes nogle gange, de har en god intuition, og så synes jeg også mange gange, at mændene de spiller meget aggressivt, og de bluffer meget mere, end vi andre gør. Er der noget, som irriterer dig ved bordene? Det er simpelthen de der tips, at de leger med dem. Det går lige til hjernen, synes jeg, når man skal koncentrere sig. Det synes jeg. Ellers så prøver jeg at ignorere, hvad folk gør. Har du nogle specielle ritualer, eller noget, som du gør før pokerturneringen? Jamen, det gør jeg. Jeg har min mønt, som jeg vandt gennem Labos i DM-holdspil. Der vandt jeg en sit and go, og den har jeg fulgt mig. Og jeg har meget stor statistik i at komme på finalebordene, så den følger mig. Jamen, det synes jeg. Jeg vil ikke sige bare et eller andet. Jeg synes, Skandinavia, vi er ret gode til at spille poker. Min pokerhelt, det er så en kvinde. Det er Annie Juk. Hende synes jeg, hun har gjort det godt, fordi hun er en kvinde. Begge dele. Altså, det er jo da være dig med et armbånd, for jeg kan da se med mønten, at man er glad for at have en ting, for det er altid penge, man vinder om. Men bare det, jeg kommer på finalebordet, så er jeg bare lykkelig. Det bliver et turneringsspil. Poker. Han er en god, dygtig dansk pokerspiller. Jamen, han er jo en af de ældste spillere over fra Amerika, rigtig god også. Ja. Jamen, jeg har hørt om det, men ja, nej. Om jeg festede i går? Ja, men jeg gik i tidlig seng. Ladbrokes Poker. Jamen, det er jo godt, fordi de tænker på os kvinder, så vi kan få nogle kvindeturneringer.